De ingeniørstuderende fra DTU Roadrunners kørte hele vejen til tops ved Shells Eco-Marathon 2011. Flere end 200 hold fra europæiske universiteter og tekniske skoler var mødt op for at konkurrere med deres bud på et miljøvenligt alternativ til nutidens biler. Her i blandt DTU, som havde fået lavet nye og udfordrende forbedringer. Jeg har fået gear. Det har jeg ikke haft sidste år. Så der er lidt mere udfordring i at få skiftet gear optimalt. Sidste år vandt man på brændstoffet GTL, som minder om diesel. Men i år tager man et ekstra grønt skridt ved at køre på bioethanol. Nyt brændstof, ny gear og en rutineret kører kan måske være opskriften på succes. Altså, nu havde jeg jo været med sidste år, og der tror jeg ligesom, jeg var blevet chokeret og havde fået en idé om, hvad det handlede om og hvordan det var at være hernede. Så i år der har jeg været forberedt, og jeg har også haft styr på, hvordan det er at være kører, og jeg kender banen. Så det har givet rigtig godt overblik for mig, og vi er ikke kommet ud i nogle grimme mangel på kommunikation. Vi kører med walkie-talkie, og det virker jo ikke rigtigt, når jeg kommer ud. Men det har jeg så været klar over i år, og så har jeg selv sikret, at jeg selv har styr på tid, og jeg selv har styr på runder og det hele. Udover Dynamo stiller DTU også op med prototypebilen Innovator. Det ser lidt vildt ud. Ja, jeg synes, jeg... Fordi der ikke rigtig er nogen elektro, men der simpelthen er en masse elektronik, så ser man to ting. Enten så er der nogle maskinfolk, der prøver at lave elektronik, og det går nogle gange meget godt. Og ellers så ser man det, at vi er tre mand, der designer alt det her siden februar. Og det går så... heller ikke altid så godt, fordi at vi simpelthen er lidt for få. Så meget gerne nogle flere elektronikfolk, og det er spændende. Var det chippen, der gik i safe mode, eller motoren? Motoren kan ingenting. Så det er chippen, der er gået i safe mode. Ja. DTU Roadrunners har deltaget i Shell Eco Marathon hvert år siden 2004, og de har sat flere verdensrekorder undervejs. De studerende er fra forskellige studieretninger, men følger et fælles økobilkursus, hvor man arbejder på at optimere ydeevnen af hver enkelt del i de selvbyggede biler. Prototypebilen Innovator kører på brint og kom for to år siden op på 3.549 km på det, der svarer til en liter benzin. Og så bybilen Dynamo, som er udseende og størrelse minder om en almindelig bil. Men under hjelmen er der en optimeret knallertmotor, der kører upåklageligt. Nej, det er, hun har kørt lidt stærkt, men det er okay. Så tager hun tiden på det sidste. Vi har forbedret på aerodynamikken, og så har vi sat en anden gearing på, som vi ikke har kørt med siden træningen, men forhåbentlig så skulle det hele spille bedre. Målet er at køre 500 km på literen, og sidste run var 473 km på literen. Så det ser fint ud indtil videre, men svært at sige, hvordan det vil ende helt præcist. Det er fucking godt kørt. Det er fandme spændende, den er. Og så er Innovator blevet klar til start. Super! Det kører! Mens uret tæller ned, begynder uheldene at starte. Det gælder på ingen måde. Den falder. Jeg er nede på 7 km. Det er ikke helt nok. Hvorfor kan den ikke køre så snart, vi kommer ud på banen? Efter en grundig gennemgang, prøver holdet igen. Held og lykke! Tak! Men så... er du punkteret? Forhjulet er punkteret, ja. Svære. Sidste forsøg gik heller ikke, men ja, sådan er det. Vi har arbejdet hårdt for det, og vi har også været tæt på. Jeg synes, det har været sjovt. Men det kunne have været lidt sjovere, hvis vi lige havde fået et resultat. Det må blive næste år. Må vi håbe på, at UC'en stadig ligger på en førsteplads. Det er netop, hvad Dynamo-holdet er ved at finde ud af. Men det gjorde det også. Kørte det også muligt? Jamen det skal jeg, fordi det går for bakke. Resultatet er imponerende 509 km på literen.
Dermed kørte DTU's bybil over 100 km længere end nærmeste konkurrent. Urban Concept Michelin Grand Prize for Combustion Engines. The first place in this category will be presented to Team 501 Technical University of Denmark, the DTU Roadrunner.